Der var øh, ingen afbud, alle 11 øh, startmeldte heste i dagens prøveløb var klar til start, og øh, det var som vanligt over 2100 meter. Ultimate Foto, øh, den øh, brugte devisen spids og slut. Blev udfordret fra start af nummer 3, Chili Trøjborg, altså øh, Mathilde Trøjborgs lillebror her, den femårige nu Mark Beck trænede, øh, Chili Trøjborg, den øh, udfordrede, mens der var galop for nummer 2, Eliza Sleipner. Men den kom ikke forbi, til Chili Trøjborg, får også en fejl på i første sving, og så bliver den helt alene hurtigt traveren foran i feltet, Ultimate Photo, som er en SJ's fotosøn, som øh, der øh, har Mads Henriksen i solken i det løb her. Og den er jo i øh, klar, klar føring her nede af bagsiden. Nummer et ultimate foto øh, var øh, førende hele vejen rundt. Andenpladsen her besættes af den store nummer 5, Emil H.S. Emil H.S. Øh, er en treårig stor, som man kan se, ens snapshot øh, der ligger der for Kenneth Andersen, og den kommer hjem i et rutinløb på 21.8. Blev godkendt øh, den 14. juli og gjorde det på øh, 23.3, men altså i dag, der løb den 21.8 i rutinløb Emil H.S. Der bagved Tilly Trøjborg. Tilly Trøjborg, der havde galop på i første sving. Tilly Trøjborg har kun 600 kroner på kontoen og starter altså også i den lave klasse. Og Tilly uh, Trøjborg uh, går faktisk op og udfordrer denne her uh, ultimate foto på et tidspunkt her i løbet. Der er plads uh, til uh, et hul uh, ned til nummer 6, Elise kraun. Elise Kragun bliver dog godkendt i dag for Kai Jensen og gør det i tiden 22,7 ligger her 4. På femteplads ligger Bo Vestergaard med en touring efter Quite Easy af en deal hoppe i NY Ka Quite a Catch. Uh, NY K Quite a Catch, uh, den uh, bliver godkendt for Bo Vestergaard. Også en tiltalende hest, lidt tung, uh, travne uh, Quite easy søndag der på femteplads, men uh, indtrykket det var ganske udmærket. Kent Friborg var med i løbet, og han kørte ud med Gaia Player, der fik en fejl på her forbi stallene sidste gang. Det er en treårig hoppe, som Ejser stald Rosenvang, der jo havde et kæmpe træung, fik går med E-Type Cash. I dag havde de en fransk født 3-åring ude her, der galopperede, men ellers var den jo også kommet hjem i en tidsnotering, vil jeg vurdere til omkring 21-8-9 stykker. Bagud havde ken haft galop på med perfekt gehør. Mosselmas hoppen der, som har været lang tid undervejs, blev godkendt som Toring, ligger hernede som 6 og øh, løber i rutinløb 22,8 efter galop Og foran ultimate foto, Tilly Trøjborg side om side, Tilly Trøjborg altså øh, klar til start. Og spændende er det der, om denne her øh, Mathilde Trøjborg lille søster kan vinde løb øh, i fortsættelsen. Ja, det så måske ganske udmærket ud efter galoppen i første sving. Og derefter langt til Emil HS, længder til Elisa Kraven, så fulgte Perfect to Hør, så fulgte to i NY Quite a Catch. Og så kom de næste, altså Gaia Player, løb 25-0 i rutinløb. Morten Juhl, han var ude med Front og Shadow, der trods gentagende galopper var diskvalificeret for galoppen. 26.8 blev den godkendt på Viva Las Vegas EP, og det var en af de sidste årmål, og det samme var 10 fag SM, der blev diskvalificeret for galop.